Velkommen til New Hollands How-To-videoserie. I dette afsnit viser vi, hvordan du konfigurerer droop-kontrollen på T6 Dynamic Command-traktorerne. Droop-kontrollen på T6 Dynamic Command-traktorerne styrer motorens hastighed i forhold til gearskift. Det forbedrer brændstoføkonomien og tilpasser reaktionsfølsomheden efter opgaven. Eco-tilstanden aktiveres, når droop-kontrol-knappen drejes imod uret, og power-tilstanden aktiveres, når den drejes med uret. Når traktoren står i eco-tilstand, skifter den gear opad tidligere og skifter ned senere. Vi viser her traktoren i eco-tilstand. Du kan se, at transmissionen skifter op tidligere for at reducere motorens hastighed. Ved skiftet nedad forsinkes gearskiftet. Når droop-kontrollen drejes med uret til power-tilstand, kan du se, at transmissionen skifter opad senere og nedad hurtigere, så motorens hastighed øges.